vi har den her trekant her, og hvis man oversætter det til dansk, så lyder det, hvordan man gerne vil være uenig. Og den her trekant, den har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lag. Den første, som er den mest brugte, er hvor du bare kalder navne, hvor man så går op i den næste, hvor at man lige pludselig siger et eller andet helt andet, end der faktisk har noget med sagen at gøre, og du sådan angriber personen. I den næste, hvilket er den gule, der kritiserer du ikke selve argumentet, eller det I nu diskuterer om, men tonen, som det bliver sagt i. Og hvis vi så hopper lidt videre til den næste, der er det næste trin igen, vi går op i den gule, nej, den blå direkte. Der bruger du sådan, der hjælper du ligesom dit eget argument med at bruge beviser og sådan noget. Og så i den næste, det er den lille af, der finder du fejlen, som personen siger, og så fortæller du, hvorfor det er forkert. Og så vil vi gå helt op i toppen, hvilket er den sværeste at bruge, men der nægter du det centrale pointe, som den modstanderen siger. Så det var lidt om, hvordan man er uenig. Very nice, very good.